Jeg vil nu vise, hvordan man tænder robotten. Der er sådan lidt en forskellige rækkefølge, man kan gøre det i. Man kan jo starte altid med at tænde svejsemaskinen først, og så tænde robotten bagefter. Hvis man gør det, jamen så vil svejsemaskinen melde en fejl, der hedder 1.49. Så det vil sige, hvis man så tænder robotten først, og indlæser den der, der hedder en installationsfil, som består af samarbejde, eller den kommunikation mellem svejsemaskinen og robotten. Hvis man indlæser den først, så vil den ikke melde fejlen, hvis man så tænder svejsemaskinen bagefter. Så jeg starter med at tænde svejs, eller robotten heroppe på den power-knappen her. På sådan en robot her, der har vi tre knapper herude på siden. Det skal jeg nok lige vise jer senere. Der er en grå knap, som er free drive-knappen, og så er der en grøn knap, som er en kvitteringsknap. Så er sådan en rød knap heromme bagpå, hvor man ligesom kan trykke tråd ud. Tråden kan man også tage ud på robotten, altså man kan trykke tråd ud fra og til, eller frem og tilbage. Den røde knap er kun, hvis man har welding activated, altså det vil sige, når man har lavet sit program, og man skal til at svejse, så kan man altid lige trække lidt tråd ud, hvis man gerne vil have noget stakeout. De tre knapper, dem bruger vi sådan mere eller mindre til at bevæge robotten og kvittere punkterne. Der er jo en tråd her, der er der jo som altid, men vi har sådan en adapter her, vi bruger til at programmere med. Der har man samme stakeout, og der er sådan en spids, så man kan komme ned, der hvor man gerne vil sætte sine punkter. Man kan også gøre det med tråden, men det vil sige, at når du så rammer med tråden, og den bøjer, så har du ikke rigtig de TCP, altså du har ikke de tool center point for hvor du præcis er. Så du kan godt have sat nogle punkter, som ikke er sat der, hvor de skal være. Så der vil jeg vil råde til, at man bruger det her adapter, her peak adapter. Godt. Når man har tændt robotten, så ser det sådan her ud. Det man så gør, det er heroppe i toppen op, der kan man se, at der står Program, Unnamed og Installation Default. Installation, det vil så sige, den installationsfil, man skal indlæse, det er jo så i forhold til svejsemaskinen. Måden, man indlæser den på, det er, at man trykker på den, der hedder UR Plus op. Og så siger man Load MIG Welder. Har det nu været en TIG-maskine, jamen, så har der stået Load TIG Welder. Havde man haft begge dele, det kan man også, så har der stået både Load MIG Welder og Load TIG Welder. Vi vælger så den, der hedder Load MIG Welder. Trykker på den. Jeg fjerner den, der hedder UR Plus op. Så kan I se heroppe i toppen, der står der Installation RBS3000 MIG. Det vil så sige, at nu har vi indlæst installationsfilen til svejsemaskinen. Så nu kan jeg jo passende gå over og tænde svejsemaskinen her om bagpå. Åben for gassen. Man behøver ikke gøre det i den her rækkefølge, men så er man fri for at skulle gå herind og trykke fejlen fra, det hedder 1.49. Det man så gør nu, det er, at man går ned i bunden hernede, hvor der står Power Off. Det er simpelthen robotarm, man skal aktivere. Trykker man på Power Off. Går man herop, så trykker man på On, for ligesom at aktivere de her bremser, der sidder inde i de led her. De skal ligesom løsnes, for at man kan bevæge robotten rundt omkring. Og så trykker man på Start. Når alle dem heroppe de lyser grønt, jamen så er man egentlig klar til at, så er robotten ligesom låst op. Så går man hernede i bunden og trykker på Exit. Stiller man sig ind i program. Og så alt hvad vi foretager os, det ligger så i det der hedder UR Caps. Det kommer jeg så ind på senere. Men de knapper jeg snakkede om, det er dem her. En grå knap, en grøn knap og den røde knap her. Den grå er jo sådan, hvor man ligesom bevæger robotten. Og når man bevæger robotten, så er det altid en god idé lige at holde den inde 1-2 sekunder, inden man begynder at rykke den. Og så holder jeg altid ved heroppe, så har jeg sådan mere og mindre styr på det. Er man for vild med robotten, altså laver man en pludselig bevægelse som det her, så går robotten i nødstop. Så vil den melde 1.49 herover. Og i og med, og så vil der stå her også safety message, der vil stå violation.
Det vil sige, så har man så været for vild med robotten, men man har lavet en pludselig, for pludselig bevægelse. Det er jo en kollaborativ robot, det vil så sige, at hvis rammer man ind i den, når den er i gang med at køre, jamen, så stopper den også. Så det man gør her, det er, at man går til Go to Installation Screen. Så trykker man på Restart. Det er ligesom en nødstop, som der er, der sidder her på, og der sidder her på de her kontrolbokser her. Man går ind og aktiverer igen på On. Kan man passende gå over og trykke fejlen fra på den knap heroppe. Og man trykker på Start. Man kan altid holde øje hernede i hjørnet, om den er rød, gul eller grøn. Og når den er grøn, så er man så klar til at kunne programmere.